Her ser vi Emil. Han keder sig. Tølløse har nemlig ikke så meget at byde på. Pludselig ser han Tølløse Kulturhus. Han er meget interesseret. Hvad mon der er derinde? Jeg vil gerne ind, tænker Emil. Han får pludselig en god idé. Han tænker blandt andet, at man måske kunne lave caféaftener, hvor at man kunne komme op og spille noget musik, man har lyst til. Eller en bedre menu med dejlig lækre bageri, hvor man kunne sidde og spise med sine venner og hygge sig og have det sjovt. Næh, hvor de griner. Men stolene er lidt for hårde, og dem bliver man træt af. Så de vil hellere sidde i en dejlig, blød sofa. Hvor behageligt. Ja, de tomme vægge, tænker Emil. Det skal vi have gjort noget ved. Se der, hvor flot. Og så kunne man endda lave open mic. Hvad lytter en ost til? Ostepops! Du kan hjælpe med at foretage disse ændringer i det nye kulturhus i Tølløse.